Nej, numse, hvor er du henne? Går vi ikke? Jamen, vi sejler over til dig nu. Vi er på vej. Slå til! Slå til! Ej, men seriøst, vi sidder midt ude i havnen. Nej, det gør noget. Ole! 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 Forhåbentlig Ole! Forhåbentlig Ole! Oh my god, og for så er der Pussycat. Ja, skal du bare følge TV2 Nyhedsprogrammer. Den er lige over hovedet på os, den siger bare, hold kæft, hvor er I dumme. Og vi siger bare, ved, hvor vi er sluttet, vi er sluttet, så fucking vi er kaput! Den er helt galt, den er helt galt. Det er smukt. Hvor vi beder bare guderne om godt er. Og vi beder bare guderne om en god joy. Og det hører det nu og siger